Hej alle sammen, velkommen til denne video. I dag, så skal jeg helt simpelthen spille Gorilla Tag, ikke? Men det er only up, og jeg kommer ikke til at cut. Aldrig set sådan en lille pik før. Sådan en lille pik før. Sådan en lille pik før. Okay. Loading, vi siger only up. Jeg har lige mødt en Brøndby-fan, han var gul og blå i hovedet som en. Jeg så på ham og sagde disse ord, af ordene han fattede ikke spor. Du til grin, Brøndby. Jeg kan ikke huske, hvor fanden jeg starter. You will be the first monks to ever reach the moon. Så jeg prøver at gå op her, ikke? Ej, det kan jeg ikke. Reach for me, daddy. 2, 1, bum, så var jeg her. Jeg kunne først gerne spille Dokkan Glor om 18. Jeg fik ikke filmet noget. Jeg fik filmet den ene video, der hvor jeg fik. Og så gør det bare BOOM! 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 Bam! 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 Sådan lyder den. Yes! Hvad? Jeg kommer lidt gennem mig nemlig. Jeg går op her. Bum! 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 Basically. Det er slet! Den kommer. Hvad jeg ikke har gjort dem for. Nej! For se! Jeg er så rustet med dårligt. Jeg faldt jeg. Og så døde jeg. Og jeg synes faktisk ikke var særlig sickness. Gjorde det af mig. Sådan der. Og så er der kommer. På den tredje nu. What the sick, man. Synes du kan det? Ej, du kan ikke rundt du. Den ser den pil ud. Jeg falder ikke mig. Jeg kan godt herfra. Kom så. Okay. Bum bum. Okay, nu prøver jeg. Meget risky. Så vil jeg lige sige det var. Okay. Hvem er her, hvor? Okay, så er det her, hvor det bliver. For de her, på dem her, kommer op fucking langt. Som jeg lige sagde. Og fucking højt. Okay. No problemos. Okay. Godt der. Går faktisk fint nok indtil videre. Så jeg skal nok bare have min kæft. Og hvor den her... Hvad? Jeg faktisk ikke. Nå, men hvad? Jeg har altså ikke noget så langt nu. For helvede. Jeg hader det her. Jeg har sagt det, jeg altid hader det her. Jeg har højdeskræk fra resten. Nu speedrunner de der igen. Tak for så meget for den video. Hvis I kunne lide, så like, subscribe.
Jeg gider ikke mere. Hej hej.